ballerne. Op med benene cirka 90 grader. Fødderne lige over hinanden. Fødderne skal blive samlet hele tiden. Tænk på, at I skal spænde ballen samtidig med. Aktiver op, så I løfter så højt op I kan. Kør ned igen. Kør op. Og kør ned igen. Kør 12 stykker. 6. 11. Og 12. Stræk benet ud. Peg foden en lille smule nedad. Pas på med, at hoften ikke kommer til at vende fremad. Alt for meget. Den må gerne til en lille smule frem, men ikke hele vejen frem. Tænk på igen, I skal aktivere ballen, så pres op, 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 og igen 12 stykker her. Disse 2 øvelser, vi har faktisk 3 øvelser i det hele, kører I lige direkte efter hinanden, og så skal I nok se løjer. Ja, næste, sidste øvelse her, får jeg benet op. Igen, nu tænker jeg på, at knæet peger nedad, og knæet peger opad. Samtidig med, at I stadigvæk tænker på at spænde i ballen. Så plejer jeg at tage tid, og jeg tager kun 10 sekunders pause her imellem, hvor jeg slapper af og eventuelt lige trækker op, så jeg lige får løsnet en lille smule. Og derefter igen, så kører jeg akkurat 3 samme øvelser igen. Så tager jeg den anden side og kører de samme 3 øvelser, 10 sekunders pause og de samme 3 øvelser igen. Til sidst så slutter jeg af med at køre, hvor jeg trækker benene op. Den kører jeg 3 gange af 12, ligger ind, armene ind under her, og det er så vigtigt, at den ikke må gå i lænden, men det er så vigtigt ting på at aktivere jeres baller samtidig med. Så jeg sætter altid ind under her, kigger ned i jorden og tænker på at spænde opad. Og så op. Og så op. Og det er 12 stykker. 12 stykker, 10 sekunders pause, 12 stykker, 10 sekunders pause, 12 stykker, 10 sekunders pause. Yes? Og